Det er den mørke tid, det er den kolde tid. Det er ved at være jul, vi er i Skagen. Midt i mørket skinner et lys, der giver os retning. Vi favnes i vores mørke af lyset. Det er jul. Den kommer til os. Det bliver lyst for os, lys i mørket. Her på Skagen Gren mødes de to have. Ofte i en kamp, ja en strid i naturen. En kamp om pladsen. En kamp for at være den største og den stærkeste. Vi kender det også, desværre, for vores egen verden. Men julen handler jo forunderligt om at være den mindste. Barnet i krybben i Betlehem. Her på Skagen Gren er der et kompas. Det viser vejen til verdenshjørnerne. Det er så smukt at stå her og se ud i verden. Men ved barnet i krybben ser vi ind mod krybben. Den trækker os ind, den fortæller os. Den er på sin vis verdens centrum. Midt i Skagen by ligger Skagen Kirke. Den har afløst den tilsandede kirke, der ligger syd for byen. Kirken er et lyst og venligt rum, man nærmest drages op mod døbefonten og mod alteret. Kirken er lidt speciel ved, at man som præst faktisk ikke går op på prædikestolen, men går ned på prædikestolen. Der er altertavlen, malet af Joachim Skovgaard og forestiller julenat. Maria synes træt og udmattet efter rejsen, efter trængslen i Betlehem og ikke mindst fødslen. Og hun ligger nu ved siden af krybben med armen trygt og ømt op til den lille. Og Josef ligger barnet omsorgsfuldt i krybben. De er alene. Der er ikke andre end et par nærmest velkendte køer. Det kunne være i Betlehem. Det kunne være her. Og over dem lyser stjernen julenat. Alt er så kendt og nært ved, og alligevel så nyt, hvilke glorierne om deres hoveder fortæller om. Der er de tre i den stille julenat. Det nye i det gamle. De er samlet om verdens midtpunkt, barnet i krybben, som også vi er det, når vi holder jul. Der er lyset og verden hos os. For I skal finde et barn, som er svøbt og ligger i en krybbe. Han er Kristus, Herren. Og med de ord vil jeg gerne ønske alle en rigtig glædelig jul og et velsignet nytår. Tak for stort engagement, for nærvær og for glæde. Også vi skal holde jul, og lad os gøre det med ord fra Grundtvig om, at lad os gå med stille sind, som hyrderne til barnet ind, med glædestårer og takke Gud for miskundhed og nådebud. Glædelig jul.